Hej alle sammen, velkommen til. Ja, nu er jeg lige ankommet deroppe i vores nye hus med allersidste lift. Allersidste læs sammen med Whisky, der sidder om bag lige nu. Og så er vi faktisk færdige med at hente ting ned fra det gamle hus, så vi kan blive færdige med at flytte. Det har taget lang tid det her. Vi har haft rigtig meget at se til med flytning, så nu kan vi endelig blive færdige. Så det jeg skal nu, det er, jeg skal ud af bilen her, og så skal jeg faktisk komme med at tømme den for de ting, vi nu har med her, de sidste små ting. Sådan så vi kan blive færdige den her gang. Det er jo så vlog nummer, det ved jeg ikke, nummer 2, 3 tror jeg faktisk, der er, jeg laver. Men vi kalder den bare nummer 1. Det vi skal nu, det er, at vi skal tømme bilen, og så får I lov til at se der, hvor jeg skal have indrettet kontor og værksted. Jeg bliver nok ikke blive færdig med det nu her, med værkstedet lige med det samme, eller ikke værkstedet, kontoret her lige med det samme, fordi at, det er jo GG Festival om ikke så lang tid, og det skal jeg også til. Og der har jeg nogle 3 server, jeg skal have sat op og køre og gøre klar, og mange andre små ting, jeg skal have med, jeg skal have pakket osv. Og på grund af flytning, så skal jeg også have fundet alle kabler og diverse udstyr, og jeg skal have med derovre. Så, men lad os springe over, så I kan få lov til at se, hvor det er, at vi rykker ind. Nå, som lovet i sidste vlog, så vil jeg jo vise lidt af vores hus. Der er egentlig ikke så meget at vise, andet, end, som I kan se. Jeg kan prøve at gå igennem vores stue. Altså, jeg kan da prøve at vise det rundt sådan her i stedet for. Det her, det er vores stue, hvor vi lige midlertidigt, altså vi roder. Det kan vi ikke undgå. Vi roder over det hele lige pt, fordi vi der ikke er gang i en flytning. Men fjernsyn og sådan nogle ting har vi fået sat op. Der står en ekstra computer derovre på siden af. Vores midlertidige sofagruppe og en masse rod. Og så mit midlertidige computer setup, hvor det hele også bare ligger og roder rundt lige pt. Og nu da det snart er GG Festival, jamen så er jeg jo så i gang med at lave 3 server, som vi skal have med derovre. Og de 3 server, de skal så køre noget Counter-Strike turnering og diverse, hvad vi ellers skal finde på derovre. Herover der har vi så vores spisestue, eller der kommer den til at være. Og der står lige et par af mine ekstra skærme, som jeg også skal have sat op over på den anden side, over på det nye kontor, når vi får det sat op. Herude, der ligger køkkenet. Det ligger og gemmer sig herude bagved. Så det er et lille fint og fikst køkken. Der er ikke så meget at sige og vise, sådan at lokalt i sig selv, som sagt. Altså, vi er jo stadigvæk i gang med at komme på plads, så vi er jo, har jo næsten tømt alt og i gang med at sætte tingene ind på plads og få gjort rent og sådan ting. Her der står min 3D-printer, lige midlertidigt oven på en gammel fryser, som også skal have fundet placering. Og så hernede af, i gangen, og hvis vi prøver at gå herned af, der har vi jo så vores entré, den er her. Og så har vi jo så 2 børneværelser hernede af. Dem vil jeg selvfølgelig ikke åbne op, fordi at, der er nogle ting derinde, som ikke rager folk på nettet, og sådan det er jo. Og brygger så ligger herude, også fyldt med, kan I se, det ene og det andet, der træder lige pt. Og så har vi vores soveværelse, og der står sådan en sovesofa her, og vi er i gang med at sætte nogle ting tilbage i skabene. Så det er sådan lidt det. Så det er sådan vores miljø er lige nu. Stort ejet rundt hus, med det vi har behov for. Og ja, vi er rigtig glade for os, ingen tvivl om det. Men lad os gå over på kontoret derovre, som det bliver til. Lige pt. Er det jo et værksted, som vi har fyldt med kasser, men lad os gå over se, hvordan det bliver derovre. Ja, og så her har vi så kontoret. Eller det der skal blive til et kontor. Jeg skal telefonen lidt væk fra. Lige nu der roder der rigtig meget herinde, så nu er jeg advaret, men altså det her rum her, når vi får fjernet alle kasser og hvad vi har herinde, og få fjernet gamle hylder, der hænger her, og reoler og så videre, der er herinde. Så skal jeg i gang med at ordne det. Og lige snart det hele bliver fjernet, så skal jeg så i gang med at have spartlet alle de her kanter ud og lukket af, så vi kan få malet herinde. Og så langs hjørnet her, der er min plan, at jeg vil have et bord rundt her, hele vejen op til den anden ende her, hvor der står en fryser, som også skal ud, og simpelthen få sat et bord op hele vejen henad. Så vi kan sidde og arbejde, og så er det her hjørne her nede i bunden af rummet her, det bliver der, hvor jeg kommer til at primært sidde med min computer og mit setup, og vi får styr på det hele herinde. Men som det er lige nu, så er der utrolig meget rod. Altså, der er min gamle kasse fra mit Titan X, der står her, og en
kasse fyldt med tastaturer og switches og hvad fanden jeg ellers lægger inde med. Deroppe bag, vi står en anden 3D-printer og... Jamen altså, hvad jeg ikke har herinde, lige pt, som vi skal have ud herindefra og få tømt, og så simpelthen få gjort noget ved det. Og så skal jeg have gjort noget ved det gulv her også, fordi det gulv, gammel betongulv, der er herinde, det er simpelthen intet værd. Altså, der skal jeg have lagt noget flydespartel ud, eller lignende, simpelthen for at gøre gulvet jævnt ud, og så skal jeg have gjort noget ved den her lille betonkant, der er hernede under, sådan så vi kan få et fint rum herovre. Så der kommer nok en masse gode videoer herovre fra, mens vi går og laver det her. Der er godt nok lang vej. Altså, nogle af de ting, jeg har fået styr på herovre, det er jo simpelthen, at jeg har fået trukket netkabel herover til, så den så kommer ind deroppe i hjørnet. Så der er mulighed for internet herovre. Så det er sådan set det, planen er nu. Altså, det er simpelthen at få styr på det rum herovre, fordi hold nu kæft, der er lang vej nu. Så. Men indtil vi ses igen, kan I hygge jer.